hvad så der får her? Master Killer. Han er her ikke lige, men... Så jeg tænker, jeg vil lave en video alligevel. Eller lave en video for jer, hvor jeg bygger første får, der bygger. Ja. Så det er en speed build. Den skal væk. Fordi jeg pixelmon på, og den er irriterende. Jeg ved godt, det ser mærkeligt ud, en får, der fanger Pokémons, men ja, det her, det er noget af det. Yay! Noget af det, og så vil jeg bygge det. Så vil jeg bygge kapiton til mit hus. Ja. Ja. Men okay. Jeg vil bare begynde, så vi ses lige lidt. Eller jeg speedbygger lige. Får nu lige en time. Sæt det i ansigtet, og så starter vi. Så skal jeg lige gøre noget hurtigt, og det bliver nok i 2 dele, tror jeg. Men ja, jeg gør lige det her. Hej. Ja, så endelig færdig. Ja, men jeg er Mr. Sheep, og jeg kan høre Master Killer, han kommer nu, så jeg må nok hellere skynde mig at gå væk, og så uploade det, når han ikke er her. Lad til speed, men ja, jeg laver flere af de her sheep build på min verden. Ja, sheep build, det er det, de hedder. Husk at subscribe til Master Killers kanal. Det kommer derop på hans kanal, hun har ved det. Håber jeg kan opdage det, men håber I kunne lide videoen, og ja, vi ses. Hej.